Vi er meget afhængige af minilæsseren. Vi kører ca. 800 timer om året, hvor den strøger og kører møg ud og skraver til at dy. Og så vi er meget afhængige af, at, at det er en ny og ordentlig maskine, der kan køre hver dag. Derfor har vi valgt en chefer igen. Den anden, vi har haft, har kørt 3500 timer. Og vi valgte at fik en byt for, for omkostninger eller noget som helst for den gamle. Så vi er afhængige af, at den kører hver dag. Og maskinen er købt ud i Gamle Bjerre. Og det er på grund af en god service og en god dialog med sælgere. Og hvis der er noget, der går i stykker, så er de klar med det samme til at, at komme og få den serviceret. Eller få en lånemaskine, hvis det er det, der skal til.